Her får du hans første hjørnespark. En mod Kanstrup, Spilman, og en opsamling og en 1-0-føring til AGF. Kort ind i opgøret lykkes det Bachmann at slide sig frem til en scoring. 1 minut og 30 ind i kamp 2 er spøgelserne jaget væk fra Sears Park. Ja, det var en bedre start end sidst, kan vi så tørt konstatere. Det er alle krigerne i en kombination. Kanstrup, Spilman, Bachmann. Ja, det er der fuldstændig ret i. Der bliver virkelig også... Tobias Sana med et fint angreb. Spilman i en god position. Spilman rask. Sana offsides. Endnu et lovende AGF-angreb. Justesen og Mino rykker ind i det centrale område. Max Damborg presser på. Bøge banker den afsted. Ind i maven på Mikanovic. Eller undskyld, Jovanovic. Sana finder det mellem, hvor man er blevet bedt om. Superrykker af Tobias Sana. Sana i 2 ombæringer. Stolpen i vejen. Og til sidst en clearing med en klump langt op i halsen for Hobro. Arbejdet fint AGF-spil. Men antipas får et par meter. Antipas med en god mulighed for Hobro. Han ender med at lægge den forbi under pres. Men klart største tilbud til udholdet i kampen efter en timespil. Dejligt spillet af Vito Mestrati. Men alt for meget, ja, prøv så meget plads han får. Mod Schirkevold, der går i position og kommer til en rigtig fin afslutning. Dejlig timing. Lille skinløb fra Schirkevold, og så var der plads til at svinge venstrebenet. Oplevelse indkast. Og det bliver farligt helt ind foran. Tæt på at gå i mål. Hjørnespark. Jovanovic kaster sig ind på stolpen og får lappen på. Stedet på banen og tager Sana med. Mustafa Amini. Bundu. Ja. Bundu krøller den forrygende afsted. Supermål af Mustafa Bundu, der afgør det for AGF og signerer de 3 point til Aarhusianerne. Det har været en trængselskamp, det har været en udfordrende forestilling, men dynamitstangen, jokeren Mustafa Bundu, kommer ind og forløser det for det Nedersovs mandskab. Uden chance for rask i målet. Mustafa Bundu scorer i sin 13. kamp for AGF sit andet mål for klubben. En copy-paste af den kasse, han lavede i Viborg den 2. april. AGF'erne bliver belønnet for modet. Hobro jagter desperat. Godfredsen på overlæggeren. Opfølgning af Babayan. Okay. AGF har haft en rigtig AGF-uge, hvor de efter en kritisabel præstation er blevet hakket ned i lokale og nationale medier. Men nu har de deres første 3 point i sæsonen. Klapsalver hele kurven rundt på Sears Park. Den Nedersholm registrerer 3 point efter et besejlende mål af den sierleonske ål Mustafa Bundu med en forrygende kasse.